Hvad så, folk? Det er spillet Fortnite sammen med Brorman Gang. Ja, hvad så? Ja, velkommen til den nye Brorman Gang YouTube-kanal. Okay, så jeg kom ind senere end dem, fordi mit internet er lort. Men jeg gider ikke at tage den op om flere gange, så ja, nu spiller vi. Jeg kan se der buller. Der er alle mulige, der er lidt våben med det her til os. Hvad så, gutter? Hvad så, gutter? Hygger I jer? Nej, du ser, du dør et der sted med du. Ej, ikke allerede. Nok det en. Og det er dog. Ja, en død. Er han kun nok, eller hvad? Nej, han er helt død nu. Ja, den her kan jeg ikke ødelægge, okay. Jeg kan se, der er 4 her. Så der er noget healing, Sepp. Se, hvor den... Jeg ser, de styrer. Jeg ser, han til styret. Sepp, der har noget... Stop lige, jeg har noget... Har den her, den der... Hvis du den. Okay, det er Zero Build, fair nok. Ja, vi bliver lidt bedre. Jamen, Zero Build er også bedre. Det er sjovere, at de... Det er sjovere, at de... Det er sjovere, at de finder ud af at bytte. Ja, jeg kan heller ikke finde ud af det. Jeg kan godt lide den nye shotgun. Ja, jeg synes, det er lidt Hvad for lort. en? Den der, jeg har i hånden, det er en shotgun. Det er lort. Gatekeeper shotgun. Ja, det der er kun face ud i. Det er stadig måske meget. Jeg har Iron Warrior, Gatekeeper. Der er noget der her. Shotgun. Det vil jeg Stop. gerne have. Så prøv at det lige, hvis jeg har buller her, så Så kom kom her. sammen med ham. Buller, kom her. Jeg skal lige tage de der minis Buller, først. tag den der, Buller, tag den først. Buller, tag de den Jamen, der der er først. noget også nogen derude. Og der er også den der Bare skal du den der. tage. Tag lige den der. Og så pop nu til. Okay. Sådan. Så tager vi hen, gutter. Vi skal finde en bil. Ja, der er en der. To der. Vi tager Rocket League-bilen, og så gør... Nej, og så hopper Det Nora er sgu oven ikke på en den. Rocket League bil, det der. Du er på Nej, taget, det Buller. er ikke Rocket League. Hop oven På på. taget. Bilen drejer rundt. Kører Bilen til kører. Jeg kan ikke huske. lille Fortnite med bøg. Ja. Nu er det være med at skyde. Vi ser noget sejt. Nej. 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 Ui! Farvel, Noah. Nej, kom tilbage! Ja, der er en tiste her, Sepp. Der er en lille tiste her. Hvor er du henne? Der er en fucking bot henne. Hvad laver du? Ej, fuck, der er nogen tæt på os. Jeg aner ikke, hvad det var, jeg tog. Nå, hvad har I? Jeg har en blå all-rounder gatekeeper og en shotgun. Men jeg tænker, at hvis der er nogen, der kan skrive noget i kommentarerne, nogle videoer i det her, så det er Ja. fedt. Vi spiller lidt af hvert, gutter. Du gudinder derude. Altså, det kan også være, der kommer noget i alle, det ved man aldrig. Det gør der Der er måske mere på et healing her. tidspunkt. Sepp. Bare lige Sepp. Lad os komme nogen der, bare lige komme og pumpe os. Ja! Wow! Toget drejer rundt. Der er en auto. Rundt. Hvad er den, Hjulene der på siger? toget drejer rundt. Jeg har den. Jeg har allerede en. Gætte hele Fortnite. Ja, jeg ser ham. Ej, det lægger mig. Fuck, det Jamen, spiller. ja, den lægger også meget. Jeg er bare helt smooth. Jeg tror det er fordi vi har... Jeg havde noget af min... Ui! Au. Nej, hvis du... Hop, Ja. af, det er Nej. en zone nu. Hop. Ej, det er lige Nej. meget, fordi vi kommer hurtigt ud. Ej, jeg er hoppet.
Ja, det er Så også... er der bare mere loot til mig. Jeg tager bare motorcyklen. Ej, for nogen med Leon her. Kom med. Hallo? Nå! Hop på! Ja, hvorfor du Vi er Peter ikke zonen. Griffin? Jeg er ikke zonen. Hvorfor ikke? Kom du ind level 100 sidste sæson? Ja. Ja, okay, det er også rimelig nemt. Du kan ikke vente på mig. Nå. Hej motorcykel. Vi er nødt til at vente på Sepp nu. Vil du tage toget i den? Der er Nej, blue jeg kan her. ikke komme med. Ja, det er mig, der åbnede den der kiste, men I hoppede af. Rift. Jeg må ikke tage noget af det. Jeg kan godt lide, at Sepp han var... Nej! Jeg er ved at falde af, fordi min... At skyder den på var os. forsinket. Vi skal til bunkeren. Kom ind til bunkeren. Herhen. Ja, jeg er hoppet. Okay, Fortnite det lægger meget lige nu. Kom, Cornelius. Kom. Jeg er død. Nej, til. Nej, jeg skal fandme ikke slappe af. Nå, så... Gutter, du bliver nødt til at... Nej, der er få flere her. W. Det vil være lært med Vi at skal du have win. Ja. Vi bliver nødt til at slippe nu, det er for det bedste. Der er meget dul her. Vil du have den der, Noah? Der er nogen her i området. Ja, der er nogen herovre. Ja, jeg skal nogle skyder. Jeg kan se, der er nogen, der skyder. Jeg har en fodspor sat til mig. Ja, det jeg også har. Det er så Det tror jeg, de fleste har. har været enige. Nej! Hvorfor bliver du med tid? I believe I can Der er bare fly. Hvad laver du? Hvordan gjorde du det? Hvordan har du fået vinger? Det er bare, at man skal heldig at patte. Skud nu af. Nej. Hvordan bruger jeg den? Skud den, når du Den har den i der, hånden. Vi ses! Det er lidt sige noget til det lettere, du lettere ramme med det. Det er lettere at I ramme. believe I can fly! Vi ses, gutter. Og så ham der. Nej, må det. Ja, det er der på den. Så bliver han... Nej. Der er nogen ej, fuck. Hjælp bare, der er her. Jeg faldt ned af bygningen. Jeg kommer også her. Det var bare en for at se. Nej, det var dig, der stjal mit kill. Jeg var i gang. For vildt, jeg tror faktisk godt, vi kan Ja, vinde. nej, det er for mig. Nå, hvis jeg tager ham, hvis jeg tager ham. Nu skal jeg lige tjekke her. Der er 10 hold tilbage. Ja. What nice sip. Det var Der mig. blev slut. Der er bare simpelthen sip. Jeg sætter for bare skillen. Ja, der er simpelthen sip, også på det. Det er bare mig. Ja, Hvor nu Rocket League byen. 200 snipe på ham! Pus, hvis de en af dem døde. Nå, så er det dernede, det gør. Ah! Øj. Hernede! Åh!
Okay, Nå, det tak gutter, I reddede mig. Han vil hele Noah. Altså hele dig. Hvor er jeg? Tak. Hvor er du henne? Jeg vidste ikke, det der var der. Jeg aner ikke, om Man det kan er en bug, eller hvad var den? Hvad mener du? Jamen, der var sådan en hul. Man kan se igennem jorden her. Man kan Der er hoppe Cornelius. igennem. Hvor fuck er I henne? Jeg skal se. Jeg skal finde jer. Hvor vi er. Og det er, jeg har stoppet lige. Er der Der selvfølgelig... faldt jeg ned. Det er en glitch for at komme herned. Hvad er det, du laver? Altså lige hele dig. Ja, okay, tak. Der er nogen døde her. Ja, vi dræbte. Ja, vi har lige dræbt hende nede i hullet, Cornelius. Ej, det er godt. Jeg Det- faldt det- bare det- derned. Jeg så det ikke. Og så var de bare der. Ej, vi vil dræbe 19 personer nu, vi vinder. Ja, men jeg tror faktisk, at jeg har en okay chance for at vinde, medmindre der er folk, der er sindssyge. Ja, der er sådan noget. Det der, det på vores møder, så er det lidt de bedste, vi spiller imod. Der er også en del bot. Hvem er det egentlig, der er på Heartliter? Jeg får det Sepp, det er Sepp. Ja. Han har ikke spillet i lang tid, ved jeg. Nej, Sepp! Det gætter Nej, jeg i hvert fald ikke. Sepp! på. Det er du bedre, bare Nu er Sepp. flyv! Nu er... Jeg kommer. Ja, jeg har. Er du dum? Kan der Hvor er det lige... sindssygt, dem der! Nej! Nu er... Ja, jeg er Kom. dum. Kom. What? Nu er du bedre. Nej, lad være med at heal om det. Dræb bossene, Sepp, Noah. Jamen, jeg tror ikke, de Ja, kommer. kill mig. Jo. Nej, de kommer ikke til mig. Ja, shit, der er nogle andre her. Jeg tager heal mig. Ja, jeg kommer. Det er Cornelius, der er andre jo. Vi skal lige passe på. Ja. Jeg ved så, den der NPC. Så jeg har noget... Jeg har der healers her. Jeg har den der. Men brug dem der først, brug dem der først, brug dem der først. Nej. Cornelius. Ja, hvorfor? det var dumt. Det var dumt, vi gør det uden at opkæve. Væk, løb. Det skal bare Skal du løb? Der var en, der... Jamen, lige ved sådan af hovedet på mig. Jeg blev Nej, ramt. de er på tårnet, de er på tårnet. Nej, de er ikke på tårnet, de er... Åh, jeg ramte din oppe på nerve. øen. Det er oppe på Er på øen. Ja, Ja, jeg en ved af ikke, dem, om, jeg om vi bare måske bare skal løbe ind mod zonen. Det er der er bare det bedste. Nej, fuck nu med Madeleine kommer nu. Fuck, det er easy. Jeg flyver ind mod zonen, gutter. Og jeg er til done noget, Nå, jeg Jeg er ramt. Ja, det var sådan. Og løb, Cornelius. Brug den der ting, så du kan hoppe eller flyve. Jeg er til done noget, Ja. jeg er død nu. Bare efterlad. Se, bare efterlad mig. Altså, hvad skal vi gøre? Skal vi efterlade Cornelius, eller? Det har mig. Never leave no man behind nu. Hvad fuck? Ja, de er bagved os, det pas på. De har alt opmærksomhed på mig. Jeg er bare til på buller nu. Fik du ikke Cornelius med, eller hvad? Jeg kommer. Ja. Ej, Nej, du kommer. Nej, nu er løb. Vind gamet nu. bare efterlad Okay. os, du det. Et der, så er der med sådan nogen med den medalje, de er sindssyge. Ja, bare den der medalje, de er sindssyge. Det er godt, det er ikke godt. Et der hen til med Madeleine. Løb!
Okay. Vi ses, verden. Vi står på top 6. Ja, okay, det er faktisk godt.